Søndag morgen, uden noget toiletpapir i lejligheden. Jeg kan hoppe i sofaen, når jeg vil, og der er ikke nogen, der siger, at jeg skal gøre rent. Og... jeg synes, der bliver meget hurtigere støvet. Der er et lokum, der skal skrubbes. Gør rent, og skulle lave mad selv, og skulle vaske tøj. Vasketøj. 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 Jeg har nok også bare været det vildeste kølingbarn, men stadig. Der er meget andet end røgalarmer at tænke på. Hjælp en, du holder af med at flytte trygt hjemmefra. Bestil en gratis røgalarm på trygfonden.dk. Har vi en røgalarm? Er de ikke bare monteret sådan nogen?